don't wanna know. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Og kender du nogle gange, så møder man bare nogle mennesker, som har sådan en frisk, glad udstråling, at det smitter. Sådan en har jeg fået besøg af ved morgenbordet nu. Det er dig, Jai Jankov. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Tak. Og du kommer jo fra det er en af de to steder i Svendborg, hvor man jo altså kan dyrke sporten. Aikido. Nu siger jeg sporten. Det er lidt forkert, for der er ikke nogen konkurrenceelement. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Aikido er en kampkunst, ikke en kampsport. Og vi har ingen konkurrence. Lige om lidt skal vi tale lidt mere om, fordi der er altså mulighed for at prøve forskellige typer for kampsport eller noget mere om kampsport her til sportsfestivalen. Men først lige, du har dyrket Aikido siden 98. Hvad fik dig i gang? Jamen, det var faktisk et tilfælde. Kim Rasmussen, som er vores sensei, han kom til dagligt på den café, hvor min mor hun arbejdede. Og så jeg ville gerne i gang med noget kampkunst, og så sagde Kim jamen til min mor, træk ham med ned, der var jeg 15 år, så prøver vi at se, hvordan det går. Og det gik så godt, går jeg ud fra. Ja, det gik rigtig godt. Det var fantastisk. Men der er en masse, altså karate og jiu-jitsu, og der er en masse ting. Hvorfor er det lige Aikido, der har tiltrykket dig? Jamen, nu var det jo lidt et tilfælde, at jeg startede op med det. Jeg har det jo i generne, min far er japaner, men jeg er vokset op i Danmark, så det har nok altid ligget i blodet, at jeg ville gerne noget med kampkunst. Ja, for det er jo en japansk kampkunst. Og ved du, hvad betyder det, Aikido? Ja, Aikido betyder jo den harmoniserende kraftsvej. Så det er jo en budo. Budo er jo det japanske ord for krigerens vej. Men det er jo en kampkunst, som er startet helt tilbage fra, da vores grundlægger, Morihei Ueshiba, han startede med nærmest krigskunst, kan man sige, baseret på de gamle krigskunst, samurai. Og så op igennem sit liv, helt til 1969, hvor han dør, der forfiner han simpelthen og udvikler Aikidoen. Det bliver til Aikido i løbet af de sidste 30 år af hans liv. Og historien er jo, at han ser det her med konkurrenceelementet som et problem, der faktisk hæmmer en for den virkelige udfoldelse, ikke? Jamen, det er rigtigt, fordi den ægte vej, det er jo, at vi skal arbejde med os selv. Og det er det, vi gør under træningen, så når vi træner, så tænker man hele tiden på, hvordan kan jeg forbedre mig, hvordan kan jeg blive dygtigere til det her. Det er jo det japanske, det er, at de går efter det perfekte. Og derfor er der ikke nogen konkurrence, fordi så sætter jeg ligesom en hemsko for min partner. Og hvis han ikke bliver dygtigere, så bliver jeg heller ikke dygtigere. Vi skal blive dygtige sammen. Det er ligesom det, der er hele ideen i Aikido. Jeg skulle til at sige, fordi selvom der ikke er konkurrence, så er det jo ikke en ensom sport. Man træner jo og udvikler sig sammen med sine partner. Hvordan fungerer det, når det så ikke er en sport? Jamen, det fungerer jo netop ved, at når vi træner, så er vi to og to, og igennem en træningsteam, der bytter man partner for hver ny teknik, der bliver vist. Men det er jo netop det her med, at når vi træner sammen, så halvdelen af tiden, der forsvarer man sig, og halvdelen af tiden angriber man. Så der er slet ikke noget behov for, at man ligesom skal konkurrere. Den eneste, man kan sige, den eneste naturlige rangorden, der er i det, det er, at man ved jo, hvem der har været gradueret længst, altså hvem der har trænet længst. Og dem har man selvfølgelig respekt for, sådan at man, det gælder om at komme op og træne med dem, der har trænet lang tid, så bliver man dygtig. Og for dem, der har trænet lang tid, gælder det om at få de nye dygtige, fordi så kan de også, hvad kan man sige, være med til at få hele niveauet til at stige i klubben. Men næste lørdag, den 17. juni, så er der mulighed for, som helt uprøvet, at komme ind fra gaden, skulle jeg til at sige, og prøve kræfter med det her, fordi at det er jo altså sådan, at der kommer et kampsports-mekka til Svendborg Sportsfestival, og nu selvom man kan sige, at det ikke er en kampsport, det er en kampkunst, ja. Så er I også med under den hat, og det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men først er der en ny fra Shawn Mendes, There's No Holding Me Back. Nu er klokken 11 minutter over 9. Godmorgen. I wanna follow wishing you. Baby, there's nothing holding me back. Og så lyder altså en ny, friske sang fra Shawn Mendes. Det var There's Nothing Holding Me Back. Klokken er blevet 9:15. Jeg fortsat besøg her i studiet af Jai Jankov, der er fra Aikido-dojoen i Svendborg. Siger det rigtigt dojo, eller siger man dojo, eller hvordan siger man det? I Japan vil jeg sige dojo, men dojo. Dojo er også godt. Ja. Ja. Og grunden til, at jeg inviterer dig i studiet, det er fordi, der kommer jo, kan man sige, nærmest et kampsports mega til Svendborg Sportsfestival næste lørdag, altså den 17. juni. Det er ved SG-huset, og indtil videre, der har vi foreløbig fået melding om 7 klubber, der er med, men det kunne sagtens blive meget mere end det. Hvorfor er det, I vælger at slå jer sammen? Jamen, det er jo faktisk Crystal Black fra Rollo, bokseklubben, der har sat det her i værk. Og har faktisk inviteret os andre. Da vi hørte om det, der blev vi enige om, at det var en fantastisk mulighed for, at vores klub kunne komme ud og møde Svendborgs borgere. Det er ikke hver dag, at der er mulighed for at komme ind i et rum, hvor det syder af kampsport og kampkunst og budo. Det bliver enormt spændende. Og så møde de andre.
Vi ser jo ikke de andre heller i byen. Men altså, man kan sige, selvom I selvfølgelig er kolleger i det, det jo alle sammen handler om kropskontrol, så er I jo også lidt konkurrenter, for det er jo de færreste, der går til begge sportsgrene, vel? Jamen, det kan man sige, men igen, der vil jeg sige, konkurrenter. Vi har jo den samme passion for at dyrke kampkunst eller kampsport, og de, i virkeligheden så er de jo baseret på de samme ideologier omkring kroppen og omkring udvikling af sindet. Så noget af det er måske gået i en lidt mere sportslig retning, og noget af det holder måske mere på de traditionelle ideologier, men i virkeligheden så er vi jo ikke konkurrenter. Tværtimod, vi skal jo faktisk stå arm i arm, altså. Det. Kan du ikke bare forklare, for jeg synes tit, man hører om, det er jo alt fra boksere til også folk, der har dyrket MMA'er og så videre. Hvad er det, for man hører det samme der med, at man siger, det giver sådan et kropsoverskud, det giver sådan en evne til at fokusere, til at stresse af i det daglige. Hvorfor? Eller hvordan oplever du det? Jeg oplever det sådan, at inden i mig, der har jeg en energi og en kraft, som vi jo alle sammen kender. Vi kan have det, vi kan være i godt humør, vi kan være i dårlig humør. Men den her kraft, det er ligesom en slags flamme, og den bliver næret af at træne Aikido. Jeg stresser af, når jeg træner Aikido. Når jeg går på tatamierne, som modderne jo hedder i Japan, der lægger jeg min bevidsthed helt op i hovedet, og jeg lægger alle dagligdagstingene væk, og så kan jeg kun koncentrere mig om at træne. Altså, vi bliver jo kastet rundt, og vi træner med våben, træsvær og træstav, så der er ikke tid til at tænke på andre ting end selve træningen, og det er fantastisk for mig. Det er ren meditation. Det er det der med, at det kræver alt ens opmærksomhed og lidt til, så der er ikke tid til også at tænke på det der shiokort, der ligger derhjemme. Der er ikke overskud, man er bare helt på. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Det er fuldstændig umuligt, fordi du skal jo tænke på, i virkeligheden er det jo liv og død, vi træner, så vi bliver nødt til at være fokuseret hele tiden. Der bliver svinget et svær imod dig eller en træstav. Der kan du ikke stå og tænke på, om du nu lige huskede at slukke for kogepladen derhjemme, eller om du skal slukke græs i morgen. Så det er også, udover at det er helt rent kropslige, så er der også en mental sikkerhedsventil, du har i virkeligheden? Ja, det er det. Det er i høj grad det mentale, som jeg nyder også. Selvfølgelig det fysiske. I starten er det jo meget, at når man starter på en kampkunst eller kampsport, så er det jo for at lære at forsvare sig. Men Aikidoen over år bliver simpelthen til en livsstil. Altså, det er noget, jeg kan ikke undvære det. Jeg skal afsted 2-3 gange om ugen, og også gerne helst på træningsleje rundt omkring i verden. Og vi skal tale lidt mere om kampsportsmækkaet til Svendborg Sportsfestival. Altså ikke nu på lørdag, men næste lørdag, det er den 17. juni ved Eskihuset. Men først lige her, Rag & Bone Man. Human. Få den bedste start på en ny dag. Godmorgen Radio med Diablo. Og jeg besøger her ved morgenbordet af Jai Jenkov, der er fra Aikido-dojoen i Svendborg. Og det handler jo altså om, blandt andet sporten Aikido, men jo altså om et kampsportsmækker, der kommer til Svendborg Sportsfestival næste lørdag den 17. juni ude ved Eskihuset. Og nu siger jeg kampsportsmækker, det er egentlig også rigtigt, fordi der kommer jo altså både boksning, og der kommer også karate og så videre. Men lige præcis, Aikido er jo faktisk ikke en kampsport, vel? Nej, det er det ikke. Aikido, det er en budo. Det er det tilbage til rødderne i Japan, kan man sige. Helt tilbage fra samurai-tiden er det baseret på de her kampkunster, som man brugte dengang. Krigerens vej. Budo betyder krigerens vej. Så det er en kampkunst i forhold til mange af de andre, som jo har konkurrencer indbygget. Det har vi ikke. Vi kæmper ikke på den måde. Vi træner med hinanden. Og så er jeres sport heller ikke så fysisk. Vi har jo praktikant med i studiet, der fik lov at stille spørgsmål der med, skal man spise noget specielt? Skal man, hvor du siger, nej, fordi det er faktisk meget lidt fysisk betinget i forhold til, hvad man siger, sådan andre sportsgrene, ikke? Ej, jeg vil sige, det, der er selvfølgelig meget fysik med i det. Forstået på den måde, at vi bliver jo altså vivlet rundt i luften, så man lander altså med sin egen vægt et par meter hen ad måtten. Men der er ikke den her konditions, hvor vi er oppe i gear hele tiden. Det er meget sådan eksplosivt, så noget af det er langsomt, og så lige pludselig så rykker vi til i tempoet, og så flyver den rundt. Så jo, men man skal være i god form stadigvæk. Men det gør, fortæller det jo trods alt, at fordi der er ikke er det her samme fysiske pres, så kan man faktisk blive ved med at træne til en forholdsvis høj alder, ikke? Ja. Den allerførste gang, jeg var i Japan og træne, der blev jeg faktisk overrasket over i Osensei Studio, altså grundlæggeren Studio nord for Tokyo, hvor mange højt aldrende folk, der egentlig trænede, altså helt op i 70-årsalderen, som var ganske nye, måske havde trænet en 3-4 år. Og det kan man i Aikidoen. Man kan træne hele livet igennem, lige fra barn af, og så indtil, nærmest indtil, at man ikke vil mere, eller indtil fysikken og knæene siger stop.
Og så er det jo det her med, at man bruger hinandens kræfter. Det vil sige, at man kan godt som forholdsvis spinkel pige på 1,5 meter lægge sådan et stort brød på 2 meter ned. Jamen det er jo lige præcis det, der er hele essensen i Aikidoen. Det er jo netop, at vi arbejder på afstand til modstanderen, timing i forhold til det angreb, der måtte komme, og så balance. Og ligegyldigt om du er 2 meter høj, eller om du er 1,5 meter høj, så er balancen, den er det samme. Så vi arbejder hele tiden med at udnytte modstanderens kraft og balance til at få ham nedkæmpet. Og der er jo altså mulighed for at prøve Aikido og jo også alle de andre sportsgrene. Det er til Svendborg Sportsfestival. Det er lørdag den 17. juni, og I kommer altså til at stå ved Eskihuset. Det bliver en fantastisk dag, hvor sådan et helt rum, der bare emmer af energi og kampsport, og så er jo altså mulighed for at gå på shoppingtur og prøve de forskellige ting. Jamen, det bliver fantastisk, og jeg glæder mig som lille dreng til også at se, hvad de andre laver. Vi kommer til at være der i en del timer, så jeg skal da også rundt og lure og se, hvad der sker rundt omkring ved de andre steder. Som sagt, så bliver vi et sted mellem 6 og 11 forskellige klubber og dojoer, der er med på selve dagen. Det bliver fantastisk, og så en 2-3.000 mennesker i huset, så bliver det ikke bedre. Rigtig hjertelig god fornøjelse, og tak for besøget, Jai Jenkov, der er fra Aikido Dojoen her i Svendborg. Og held og lykke med arrangementet. Mange tak, fordi jeg måtte komme. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.